med Unbreaking. Og Unbreaking på dem der, og Protection. Det var ikke så godt. Den her, den sprang i luften igen i dag. Min farm her. Ikke så godt. Så er der monster, der stadig er lige før jeg døde. MMO står for Massive Multiplayer Online. Altså et multiplayer-spil, hvor man spiller rigtig mange på en gang. Ligesom World of Warcraft for eksempel. Det er nok det mest kendte MMO. Eller Lord of the Rings Online, eller... alle de der online-spil. Hvor man spiller 100 eller tusindvis sammen på en stor server. Se alle de her enderpearls, jeg har. Det er helt vildt. Den der farm, den giver rigtig mange enderpearls. Skiftede vi server? Ja, det gjorde vi vist. Jeg tænkte, at jeg vil lave den her trappe om. Og så lave den i træ. Fordi alt det andet, det er lavet af træ. Så det kan være, at vi kan lave... Hov, velkommen til Dennis Gamer MC. Okay, vi skal bruge rigtig mange af dem her. Sådan. Jeg ved, om det er nok det her. Vi laver bare nogle flere. Det koster ikke noget. Eller det koster lidt træ, men det her er masser af. Så lad os fjerne dem her. Hov, fik jeg nu fjernet noget, jeg ikke skulle have fjernet? Det gjorde jeg vist. Jeg kiggede over på chatten, i stedet for at kigge på, hvad jeg lavede. Jeg skal også have lavet det her om. Det er noget... det duer ikke. Jeg skal lave en ordentlig indgang dertil. Jeg tror bare, vi skiftede server. Jeg tror, det var det, der skete. Det sker, når jeg streamer lidt tid, så skifter vi server, når den finder ud af, at vi er mere end ikke ret mange. Så... der var lige en, der skulle have et bane der. Sådan. Din stream er røg. Hvad? Er det kun mig, der er dårlig grafik? Du kan prøve at skifte ned i bunden. Burde du have fået sådan en mulighed nedenunder streamen? Der burde du have fået sådan en, hvor du kan vælge, hvor god kvalitet stream du vil have. Om du vil have høj, mellem eller lav, eller måske source. Og så alt efter, hvor god din internetforbindelse er, vil den skifte automatisk. Hov, og nu skal vi da have, det skal vi have dem her i gang nu. Okay. Sæt dem her ind i stedet for. Den der, det var bare... i starten. Dårlig kvalitet på iPad. Okay. Jeg ved ikke, om man kan skifte kvalitet på iPad. Jeg ser ikke streams på iPad. Jeg ser alting på min computer. Nej. Min internet kører fint lige nu. Jeg har ikke droppet nogen frames. Åh. Oh, kom tilbage, trappemand. Sådan. Åh. Oh. Skal vi bruge nogle flere? Det kan også være, at vi skulle slås med en Wither, måske. Det var temmelig svært. Meget sværere, end jeg havde regnet med. Hvor skal vi få den her til at komme ud? Den burde komme ud her et eller andet sted, fordi... det ville være fedt, hvis den passede ind her. Hvordan kan vi gøre det? Vi har den til at gå ud herover måske. Og så luk den der, og så åben her. Det kunne vi måske. Og så få den til at passe. Åh, oh, nej, det var forkert. Sådan, og så sådan. Kan det komme til at gå? Kommer dem der? Det er noget weird noget, det der. Skal vi vist lige have væk igen. Måske skal vi have sådan her. Og så der i stedet for. Ja, det er vist bedre. Så må vi finde på, hvad vi skal gøre der senere.
Hvilken server jeg spiller på min Snapchat-øen bane? Det kan være, du skal ændre på titlen. Hvad står der på? Der står, jeg spiller Minecraft. Det kan jeg godt lige redigere den. Snapchat-øen. Sådan. Done. Nu har jeg ændret titel. Jeg ved ikke, om I kan se det. Vi skal lige ned og... jeg har ikke noget træ. Jeg slipper hen på træ. Vi tager bare sådan en stak. Har jeg nogen af dem her? Der var nogen deroppe, og vi kan tage dem der med os. Sådan. Lav en lobby til nedgangen. Ja, jeg tror, det er din ende, det lagger. Jeg tror ikke, det lagger ikke her ved mig. Så kan vi fjerne den ene af dem. Sådan. Så kan vi sætte den anden her. Nej. Sådan. Sådan. Okay, så kan vi fjerne... der faldt vi ned. Så, kom her. Tilbage med dig. Samle de her ting op. Hvilken side? Så skal vi have den her på den her side. Kan du ikke gå ned i det der undervandshus? Hvad skal vi dernede? Hvad vil du gerne se? Hvad er formålet med at gå derned? Sådan. Jeg tror bare, det var en stavefejl, det der. Jeg tror ikke, der var noget ondt ment i det. Hvad skal vi lave her? Vi skal lave et eller andet ved siden af. Hvad skal vi lave? Skal vi lave sådan nogle stolper, eller... skal vi fortsætte? Vi kan måske fortsætte... skal vi fortsætte det her look her med de der stolper ned langs siden, måske? Så kan vi lave en af dem. Det passer måske her. Det kan også være, at vi skal lave den her gang om, så den går længere henad, og så kommer ud herover. Kan vi vide, om vi egentlig kan det? Lad os prøve at se, om vi overhovedet kan det. Eller om vi så kommer udenfor. Det kan være, det er derfor, jeg har gjort det. Jeg tror, det er fordi, vi kommer udenfor her. Nu kommer der kanskje et vand ind. Lad os lige åbne der. Okay, der kommer ikke vand ind i hvert fald, men det kan være, der kommer noget. Der kommer sand. Og så, hvad har vi her? Lige til dem her væk. Det kan være, vi skal lade den her gå lidt længere henad. Sådan. Så tager det her. Velkommen til Bamsen Bulle. Tak for dit follow. Så skal vi have det der væk, og så kan vi få den til at gå ud herover og så ned. Ja, det tror jeg, jeg gør. Kan du ikke lave en rundvisning? Jo, det kan vi godt lige om lidt. Jeg tror lige, jeg skal. Altså det der hus, der er nede under jorden, eller hvad man skal sige, det er jo bare, det er bare sådan et hul, hvor man kan det er der, hvor man får adgang til, hvad hedder det, til the end. Så der er ikke noget som helst specielt ved den. Sådan. Og så skal vi lige have den der er sat tilbage. Det var den forkerte. Sådan. Hvem elsker karamel? Karamel er okay, eller kris er bedre, synes jeg. Så skal vi have det her væk. Jeg må lære at tjekke Twitter først. Hej farmand, jeg spiller Minecraft. Velkommen til. Jeg skal have det her væk. Jeg tror lige, jeg laver et hul der, fordi hvis der nu kommer vand ind, så gider jeg faktisk ikke, at du løber ud over det hele. Sådan. Jeg skal også have det der væk herover. Så.
Oh, den der skal ikke være der. Haps. Så skal vi have det her væk. Og den der. Og så skal vi have... Og se. Hvad skal vi have? Vi skal have en fakkel der. Og så har vi den. Og så skal vi lukke den her hen. Hej. Og tak for dit host. Hvordan laver man en netherhop? Jeg ved ikke, hvad du mener med netherhop. Man bygger den vel bare? Eller så misforstår jeg spørgsmålet. Oh, velkommen til PS4 Boy. Hvad hedder Bella på Minecraft? Hun hedder Miss Bella. Det er nemlig rigtigt. Skal det her væk? Og så skulle vi have... Hvad var det, jeg havde før? Jeg tror, jeg havde sådan her. Jeg skal lige have det her væk også. Okay, og så skal vi lige have lukket det her. Og det der. Og så... Åh, det skulle vi nok have gjort til sidst, det her. Sådan. Okay. Sådan. Bare sådan for at have en underlig afslutning her. Vi skal nok have det her, skal i virkeligheden være... Det skal i virkeligheden være de her. Hov, nej, det var ikke det, jeg ville. Sådan der. Så skal vi lige have dem her der. Og så herover. Okay. Det er ikke så tit, jeg bygger. Sådan når jeg streamer, eller når jeg laver videoer. Ses, skal se. Det der, prøv at se, hvad Frede han skriver her. Man kan bare sige, at jeg bliver nødt til at gå. Der er ingen grund til at sige, at jeg hellere vil over og se noget, en andens end din. Det er bare været i såret, altså. Kan du ikke kigge på, hvor meget... Ja... Der er din jernfarm, der starter nu. Nå, hvor meget jern, det er det, du mener. Okay. Jo, men vi kan godt prøve at gå ud og kigge i den. Sådan, så fik vi forlænget den der lidt. Og så kan vi komme herud. Jeg kan godt lige prøve at gå ud og kigge, hvor meget jern der er i den nu. Det er vist et stykke tid, siden jeg har tjekket den. Så der er nok 20 eller 25 eller sådan noget. 34. Det var meget godt. Kan du ikke fortælle, hvorfor der er trapdørs i stedet for normale døre? Selvom der ikke ved det. Det er fordi, jeg har en iron farm lige her. Og de her villagers heroppe, de ser de døre, der er i iron, den der iron golem farm der. De ser de døre som deres village, og derfor må du ikke have andre døre i nærheden. Sov. Sådan. Netherhop, ligesom jeg har på Matrix. Oh, velkommen til. I'm Hyldig. Så sagde jeg også at streame, eller hvad? Det vidste jeg vidste ikke, han streamede i dag. Så var jeg ikke sat mig i gang med at streame. Hvis jeg vidste det. Hov, jeg skal lige smide det her jern fra mig. Og den der. Okay. Hvor var det nu, jeg skulle hen? Nej, det var ikke den her vej. Hov, velkommen til Oliver Song Petersen. Det var den her vej, jeg ville. Rip, så kan jeg streame lige nu til alle dine seere. Ja, det, hvis jeg havde vidst det, så havde jeg ikke gået i gang med at streame. Velkommen til Mark 13 31 7A. Hvordan man linker portaler? Nå, det er det, du mener. Okay. Jo, men det er så meget simpelt. Du laver en portal i oververdenen. Altså, tag den her hen for som eksempel. Hvornår skifter Twitch normal server? Ingen anelse. Hvor mange? Det ved jeg ikke. Jeg rykker ikke. Jeg bliver fandme hygge med dig, Slice. Tak skal du have. Du laver en portal i oververdenen.
Og så skriver du dens koordinater ned. I det her tilfælde er det... Lad os se, hvad har vi her? Oh, velkommen til Lotte Sommerhule. Så skriver vi 3,47 cirka. Det er koordinaterne, der står her, som x og z herover. Så skriver de der to koordinater ned. Så tager du en lommeregner. Og så skriver du 3 divideret med 8. Det er 96,6, så jeg runder op til 97. Og så tager vi det andet tal. Hvor er min mus henne der? Så skriver vi 47 divideret med 8, og det er så 6. Sådan. Så du tager det tal, som portalen har i oververdenen. I det her tilfælde, det her tal. Så dividerer du begge tal med 8. Og så når du går ind i Nether, så kigger du koordinaterne her, og så burde det være cirka det samme. Se, nu står den på 97. Så vi går herind. 95, 6. 97, 6. Så den her portal her, fordi den ligger på de samme koordinater, som den i oververdenen gør, så vil de linke med hinanden. Så du tager koordinaterne i oververdenen, dividerer dem med 8, og så bygger du en portal i underverdenen på de koordinater, og så vil de linke op. Det er sådan set det. Du er meget bedre end sagt, du er min yndlings Minecraft og YouTuber. Tak. Madga MC, velkommen til. Tak for dit follow. Det er nemlig meget let. Der er overhovedet ikke noget i det, hvis man ved, hvad man skal gøre. Hvis man ikke ved, hvad man skal gøre, så er det enormt svært. Men det, der er ikke mere i det. Det er fordi, at netherverdenen, for hver blok i underverdenen, altså i nether, du går, for hver gang du går en blok, så svarer det til 8 blokke i oververdenen. Det er derfor folk, de rejser i nether, det er fordi, der kan man rejse meget kortere. Så. Bella, hun er i gang med at lave andre ting. Hun sidder og skyper med nogle af sine venner, tror jeg. Hvad var det, jeg var i gang med? Jeg var i gang med at lave trappen. Jeg vil ikke med, hvordan så er alting svært. Det er helt korrekt. Up. Jeg skal lige have noget mere træ med. Så. Så hvad skal vi så gøre her? Så skulle vi have... Skal vi lave sådan en en gang en ting herover, så vi kan lave den her. Det var ikke en... sådan. Og så måske lave... Så vi så, hvor højt skal den så være? Det kan være, skal den her trappe være bredere måske? Jeg ved ikke, om den støder ind i noget. Se, jeg har alt andet, der har det tre bredde. Lad os prøve at grave den tre bredde og se, hvordan det ser ud. Sak er god, men du er bedst. Mange tak for de pæne ord. Lad os lige prøve at grave... Jeg vil lige grave den her tre bredde og se, hvordan det bliver. Sådan. Og så bruge dem her. Sådan. Nu vil vi lige se, hvor højt den har brug for at være. Jeg tror, jeg plejer at grave den 5 høj. Nu vil vi se, når vi kommer længere nedad. Ja, det kom til at passe. Det var fedt. Plejes du med yndlingsstreamer efter Sakke? Tak skal du have. Er du fra Fyn, Sjælland eller Jylland? Jeg bor i Aarhus, midt i Jylland. Du er den mandige eller de bedste YouTuber i Danmark. Mange tak. Slice er bedst. Forstå det eller få tæsk? Ej, det ved jeg nu ikke. Det er måske lige grov nok. Folk skal have lov til at have hver deres mening. Hej, Danish dude, din flotte mand. Hej, chat. Hej, Danish dude. Er du blevet rask? Sidst vi snakkede sammen, der var du syg. Jeg håber, du har fået det bedre. Min forkølelse er sådan lidt gået i sig selv igen. Det blev heldigvis ikke så slemt den her gang. For mig i hvert fald.
Slice, du er god til at streame. Og Zack er god til at gå ud og høre streame. Hvad? Som sagt, hvis jeg vidste, at Zack er streamet i aften, så ville jeg ikke have været gået i gang med at streame. Jeg synes ikke, det er okay at stjæle hinandens seer og... stream på samme tid er lidt fjollet. Medmindre man streamer sammen. Hej Slice, hvordan ser din gamle kat ud? Jeg tror faktisk, jeg har en... Og det er faktisk... Det, er faktisk, det her, det er vores gamle kat. Dengang der var lille. Dengang der var lille, ligesom Atlas er nu. Den hed Tika. Lad os prøve at se. Jeg tror, jeg har en anden en her. Her er hun. Det her, det er sådan en... en video, jeg tog i slow motion, hvor hun ryster pelsen. Det var vores gamle kat, Tika, det her. Det var hende, der løb væk her i foråret. Eller i sommer, eller hvornår det var. Jeg kan ikke huske, når det var. 3-4 måneder siden. Jeg har rigtig lang pels. Så, det var sådan, vores gamle kat så ud. Feberen er væk igen. Og halsbetændelsen er næsten over. Det er fedt, det er jeg glad for at høre. Den skal være højere, den her. Jamen, lad os gå videre her. Du er lige så god til at streame som Nutella smager, okay? Nutella, det er godt. Bare ikke for tit. Jeg får hurtigt nok af Nutella. Jeg kan spise en én franskbrød, så bare sådan, okay, nu skal jeg ikke have Nutella i en måned. Der var mindre, der var jeg voldsomt glad for meget søde ting. Jeg tror bare, jeg har fået nok. Jeg er ikke så vild med søde sager længere. Jeg kan godt lide lakrids. Og ellers kage og sød slik og sådan noget, det spiser jeg ikke ret meget af længere. Hvorfor streamer jeg ikke sammen? Jeg havde ingen anelse om, at Zack ville streame i dag. Så det er nok derfor. Han streamer sikkert også fra enten sin egen LP eller fra Matrix, kunne jeg forestille mig. En af mine venner fandt en frigående kat. Okay. Det kris er mega godt. Det er det bare. Det er mega godt. Hej, velkommen til. Altså, man kan også se mere end en stream ad gangen. Der er sådan en måde, man kan... Jeg ved ikke, hvordan man gør det, men der er vist noget med, at man kan åbne to streams på en gang. Men selvfølgelig, hvis der er hver deres lyd, så er det ikke så fedt. Altså, hvis de nu streamer sammen, så er det fint nok, men hvis de har hver deres game audio, så er det ikke så fedt. Det kan jeg godt se. Sådan. Okay. Nej, hold op. Hvad er med det? Multitwitch, okay. Blød finsk lakrids. Ja, det er rigtig, det er godt. Jeg kan også godt lide det der stenhårde engelske lakrids. Det er næsten bolsjeagtigt. Og så er det sådan meget, meget kraftigt bittert i smagen. Sådan noget rigtig, rigtig hård engelsk lakrids. Jeg tror, det hedder engelsk lakrids. Men ellers så kan jeg kan godt lide mange af de der... Poletter og Zulu. Jeg tror, Zulu, det er nok min yndlingslakrids. Hej, velkommen til. Din video er mega. Han streamer fra sin LP. Okay, men så er det jo fint. Så kunne jeg ikke være med alligevel. Så det er fint nok. Så, det går nok. Der skal være plads til os alle sammen. Der er sikkert også nogen derovre, der sidder og skriver, hey, Sly streamer også. Hvorfor streamer jeg ikke sammen? Det ved jeg ikke. Det kunne jeg forestille mig, der var. Lad os lige... Jeg tror, jeg vil prøve at gøre den en højere, og så se, om det ikke hjælper. Jeg synes, den er lidt lav. Der er ikke højt nok til hovedet. Velkommen til Christian MM01. Var det noget med, at vi skulle have en gennemgang af Snapchat-øen? Havde jeg glemt at gøre det, eller hvad? Der er jo ikke så meget at se. Det er et meget lille område. Vil du spille lidt musik? Nej, det vil jeg ikke, fordi hvis man spiller musik, så kan jeg ikke uploade videoen til YouTube. Hej Malte 77. Jeg skal lige prøve at løbe op. Kan du ikke spille prisen? Hvad?
Kommer det her på YouTube? Det ved jeg ikke. Det kommer lidt an på, hvordan... Det kommer altid an på, hvordan Twitch behandler streamen. Nogle gange så klipper Twitch den et stykke, og nogle gange gør den ikke, så... Jeg skal lige løbe ind her og sove. Sådan. Snork, snork. Du fylder ellers kun to i højden. Ja, det ved jeg godt, men... Der er også noget æstetik og noget føle sig behageligt til mode og sådan noget. Hej, Nukeman Gaming, velkommen til. Uptime på streamen er 37 minutter. Det er en mega god streamer. Tak skal du have. Nå, lad os lige løbe herover, så kan vi tage og kigge på øen. Fordi det tager ikke så lang tid. Der er ikke så meget at kigge på. Så vi kan gøre det uden at mobfarmen springer i stykker. Springer i luften. Prison. Nej, jeg har ikke planer om at spille Prison. Time. 37,5 minut. Jeg har ikke de der smarte udråbstegn kommandoer. Jeg har kun lige fået sat lyd på. Så. Nu er vi oven på min mobfarm, og her kan I se ud over min ø, Snapshot-øen. Vi har mobfarmen her, vi står ovenpå. Den er sådan ude den ene kant, så hvis vi kigger ud på den anden side, så er der ikke noget herude. Det er bare void, alt det derude. Der er ingenting. Der kommer ikke til at være noget. På den anden side her har vi min ø. Velkommen til Dr. Miss 3103. Så har vi her platformen til min mobfarm. Og så har jeg mit lille hus. Og så har jeg en lille ø her, hvor mit hus er inde i øen. Og derover har jeg min allerførste farm. Og jeg har nogle meloner og noget kaktus og noget pumpkins. Så har jeg min lille træfarm samt sugarcane farm. Og så har jeg min Iron Golem farm derovre. Og så min, min nedgang til nether. Det er sådan set det, der er. Hernede er der så huset til, hvor vi kan komme til end. Jeg har ikke været inde i det i lang tid. Fordi lige snart jeg går ind i det, så begynder der at spawne silverfish. Og så, så er der bare silverfish alle steder. Så jeg fik lukket, jeg tror jeg fik lukket de fleste huller. Jeg tør ikke svømme den der vej rundt om den. Sidste gang klippede den der, hvor du skiftede server. Så det episke øjeblik der, endelig trykket på follow, var ikke med. Åh, det er jeg ked af. Jeg vidste ikke, det var et episk øjeblik, men jeg forstår godt, hvad du mener. Sådan. Alle de her huller, der er her, det er fordi, der er spawnet en silverfish. Og så er den kravlet ind i en sten. Og så, når jeg går ind og slås med dem, så kalder de på deres venner. Så. Men det er bare det her lille rum. Der er mere vand herhenne. Vi ser, om vi kan lukke det her. Sådan. Og sådan. Der. Okay. Og der kommer stadig vand ind herhenne, men det kan vi ikke rigtig gøre noget ved. Så det er så her, hvor vi kan komme til, til the end. Men jeg har ikke puttet de der øjne der i portalen endnu. Så det der er hernede, der er ikke noget interessant ellers. Hej Slice, jeg er 7 år. Hej med dig. Velkommen til Valina 1235. Jeg bliver 12 den 20. november, okay. Jamen, tillykke med om lang tid. Jeg ved ikke, hvad dato vi har i dag. Du er lige begyndt i skole. Fedt. Jeg håber, du kan lide det. Så ja, det var en hurtig gennemgang. Lad os prøve at se, om der er kommet nogle Iron Golems her også siden da. Der er sikkert 4 jern eller sådan noget. Der er ikke kommet noget endnu. Okay. Velkommen til DanishGamers.dk igen. Oh. Jeg bryder mig ikke om... Det her, det er mest til farmand spiller Minecraft. Jeg bryder mig ikke om rum, der føler sådan, hvor man bliver følt indelukket. Så jeg synes, at 3x3 gang, det er sådan minimum, hvis du skal lave en... et sted, hvor du går. Og jeg kan godt lide, at der er højt til loftet i rum og gange og sådan noget. Fordi det føles mere behageligt at være i et rum, hvor der er højt til loftet. Den 28.9. Det er sjovt, hvor høje er I. Velkommen til Særken. Jeg er 1,75. Så jeg er ikke så høj. Hvis det er vist meget almindeligt, tror jeg. Hov, der var en deroppe. Kom her i min lomme. Velkommen til NVW04.
Tak for dit follow. Så. Hej, velkommen til. Sådan har jeg det også, ja. Hvis man laver et rum, der sådan er to høj, og så rigtig bredt, det synes jeg er død ubehageligt at være i, altså som spiller. For sådan med det her, herinde, det er meget bredere, end det er højt, så det føles som om, man bliver klemt af loftet. Selvom der er træ til loftet herinde, så føles det som om, der er lavt til loftet. Tobias Nottoff, undskyld, velkommen til. Det har jeg også i Nether lavet af Cobblestone. Det er en langsomlig affære. Yep. Det er det nemlig. Jeg er 1,40 høj i 0. klasse. Ja, det må man sige. Hej, Plancy, længe siden. Du lyder lidt ligeglad med ligegyldig info. Hvad? Plancy, var det godt at se dig. Det er godt nok længe siden, jeg har set dig. Har du det godt? Vi skal egentlig have den... Fordi hvis jeg nu gør det her... Jamen det kan vi ikke. Så skal det være der. Bliver den så ikke for lav? Kralle 12, velkommen til. Hvordan har du det, Slice? Jeg har det rigtig godt. Det er godt at se dig. Det er super længe siden. Til dem, der ikke ved det, så er Plenty, hun er en pige, der er voldsomt forelsket, men hun vil bare ikke indrømme det. Så, men det er rart at se hende igen. Det er længe siden. Så bliver det her ikke lidt cramped? Jeg synes faktisk, det bliver lidt cramped, men jeg har faktisk ikke lyst til at lave det hele om. En, to, tre, fire. En, to, tre, fire højt. Det burde være okay. Og der er lige en her, der skal have en bane. Er du blevet single? Åh, det er ked af at høre. Det vidste jeg ikke. Det var da trist. Jeg skal nok lade være med at komme nærmere ind på, hvad der spørger om, hvad der skete og sådan noget. Det er ikke noget, man skal sidde og snakke om her. Øv altså. Det er jeg ked af at høre. Jeg hørte ikke, hvad du sagde om mig. Okay, jeg skal nok lade være med at gentage det igen så. Hvad mener I med, at jeg lyder ligeglad med information? Det håber jeg da ikke. Jeg forsøger bestemt ikke at lyde ligeglad med noget som helst. Nå, så har du en masse tid til at spille en masse computer, Plancy. Velkommen til Oscar0281. Det har man skråstreg W til. Jamen, jeg kan ikke rigtig, det lige nu, der sidder jeg og streamer. Så skal jeg snakke med Plancy senere. Hun har mig på Skype, hun kan bare skrive til mig, hvis der er. Hvis hun har brug for at snakke. Jeg tror, de putter noget i maden, siden folk de bliver så høje nu om dagen. Men altså, mennesket som generelt er også blevet højere og højere over lang tid. Hej, Slice er gammel. Meget tak for den søde follower, for den søde konto, du har lavet der. Kan nok ikke rigtig komme udenom, at jeg nok er ældre end de fleste andre Minecrafter. Du laver jo ikke enten at spille PC, det kan jeg godt forstå. Jeg laver heller ikke meget andet end det. Udover at være sammen med min familie. Oh. Sådan. Hej, jeg er lige kommet. Hvad har du lavet indtil nu? Ikke rigtig noget. Jeg sidder og arbejder på trappen ned til min kæmpe kælder her ind på Snapchat-øen. Hvad for en grafikkort har du? Det står inde på min YouTube-om-side. Så der kan du gå ind og læse alle specifikationerne om min computer, hvis du har lyst. Plancy, hun er ikke så gammel. Hun er næsten helt ny.
Du rejser til Wales i næste uge. Åh, hvor fedt. Du må have en rigtig god tur. Husk at købe noget slik til mig. De laver sikkert god slik i Wales. Måske, det ved jeg ikke. Sådan. Skal vi så også lave siderne? Hvor gammel er du, Slice? Jeg er 42 år gammel. Plenty prøver at være sød. Men jeg kan ikke løbe fra, at jeg er 42 år gammel. Nå, hvad skal vi gøre her? Den der, den passer ikke med den der. Det er lidt noget øv. Det skulle jeg have lavet bedre. Hvorfor har hun der på Skype, når jeg ikke har? Sådan er det. Livet er hårdt og fuld af forhindringer. Hov, det var forkert. Upp. Det er simpelthen fordi vi har spillet på en server sammen. Vi spillede blandt andet på Dogcraft-serveren sammen, og vi har spillet en lille bitte smule Ark sammen. Det var ikke meget, jeg nåede at spille Ark. Jeg synes ikke, det var så interessant. 1, 2, 3, her. Sådan. Og vi kommer til at få brug for meget træ her. Så. Ses din mor sur, og det er trist. Som Danish Dude siger han er også mig på Skype. Nej, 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 nej. Okay, det er godt, Danish Dude. der er lige en der også skal have en pause. Du sælger den for 5 millioner. Jeg ved det da godt. Hvis han stadig var i 20'erne, så havde man måske et andet syn på ham. Hey, jeg er aldeles ung og sprød. Du skal ikke komme her og sige, at jeg er gammel, bare fordi jeg er gammel. Hvad ligner det? Du ved slet ikke, hvad du går glip af. Sådan. Så bliver man bare svinet til, fordi man er lidt over lidt ældre end alle de andre. Lad os lukke det her hul her. Okay. Havde jeg ikke en den samlet op her. Vi kan lige stille den her for nu. Whoop. Åh, det havde vi ikke nok til. Så får man bare lige at vide, at fordi man er gammel, så er der bare ikke noget at komme efter. Sådan. Slice, du bliver bare yngre og yngre med årene. Det er nemlig rigtigt. Jeg spiller ikke CSGO, nej. Du får 50% Slice. Okay. Hej Slice, jeg skal være fætter. Fedt, tillykke med det. Jeg sidder bare og falder i staver her og læser chatten. Så er jeg færdig med Rage. Okay, det er fint. 1, 2. 1, 2, 3 her. Det var ikke en hakke. Den der skal vi have væk. Hov, hvad var det for en rum? Oh. Hvad gjorde jeg nu? Hvad ødelagde jeg? Skal op og se, hvad det var for en rum, jeg ødelagde. Ej, det duer ikke. Hvad skal vi gøre her? Egentlig skal der være sådan en der. Kan man så se det? Det duer ikke. Det der, det bliver nødt til at være en af dem her. Det gør måske ikke så meget her i udgangen. Jeg har fundet en, der vækker min interesse i Holland. Det bliver hårdt. Jamen, de har ikke oplevet 80'erne, det er rigtigt, eller 70'erne. CSGO er en, det ved jeg ikke. Jeg synes, vi skal tale pænt om ting og hinanden. Som Dennis, du kommer bare til Ribe, jeg har en ekstra seng. Okay, så er der flirten i chatten igen. Altid de to der, de kan ikke lade hinanden være. Lad os se, hvad skal vi have her også? Sådan. Er de egentlig over for hinanden? Ja, der kommer der til at se meget godt ud.
Hvor høj er din mobfarm? Jeg har 7 etager på dem. Der skulle da ingen, der gider til Ribe. Okay, nu har vi snakket om, hvor høje folk er. Nu er det vist nok nu. Velkommen til Chair MC. Man kan ikke se forskel, hvad? Man bliver gammel, når man er 43, taler til dig. Jeg er ikke 43. Er du rigtig klog, så gammel er jeg ikke? 43. Pff. Det er tusse gammel. Godt, jeg ikke er så gammel. 1, 2, 3. Okay. Sådan. Skal op og hente noget mere træ lige om lidt. Elsker Holland, okay? Lad os se. Hvad laver det her ved at lave min trappe? Hvis det der slagspor vil jeg gerne. Nej, jeg bliver ikke snart 43. Der er jo 20 år til, at jeg bliver 43. 1, 2, 3. Der. 1, 2, 3. Sådan. Så. Skal vi op og hente noget mere træ og læse alt det her af. Det kommer da til at se meget godt ud, synes jeg. Det kan være. Det er ikke engang sikkert, at vi skal have træ her på siderne. Slik mod is. Der er ikke nogen konkurrence. Det er slik altid. Lad os lige læse noget af det her af. Jeg gider ikke rende rundt med det. Jeg lige har trapper her. Dem skal vi ikke rigtig bruge længere. Og så havde vi noget jern. Vi kan putte det derind. Sådan. Man kan ikke se nogen forskel med søjlen, der går igennem det store kasserum. Jo, det synes jeg er ikke ret meget. Det gør. Is. Nej. Ej, jeg er ikke særlig vild med is. Se, vi tager lige noget mere af det her. Jeg vil hellere til dem der med, eller hvad jeg får brug for dem. Jeg skal ned og læse noget af det her af. Slik og chips. Ja, jeg er heller ikke så vild med, ikke så vild med chips heller. Chips, de fedder voldsomt meget. Og de er meget værre for tænderne, end slik er. Så. Der var nogle røde, og nogle grå, og nogle hvide. Og så skal vi af med nogle af dem her. Oh, velkommen til. Du er den bedste slice. Tak skal du have. Sand. Hvor har jeg gjort med sand? Var det ikke herovre? Jo, der. Og der. Hvad sker der for dirthuset? Er det ikke fedt? Det er et helt vildt cool hus. Jeg er ret stolt af det. Det er der, hvor jeg kan stå AFK derinde. Det er derfor. Det kan være, vi skal have. Skal vi bare have de her grå sten her imellem, eller hvad skal jeg lave? Jeg tror, hvis jeg putter træ ind her i siderne, så kommer det til at. Så bliver det lidt for ensformigt. Jeg bor i Aarhus. Aarhus. Jeg kommer fra Aarhus af. Hjem til Aarhus, oh. Hjem til dig, Aarhus. Så hvis vi så sætter en der. Og. Eller, vi skal nok sætte dem over på den anden side. Men vi er her, og så sætter vi den to op fra det midterste trin. Sådan. Sådan. Så kan vi tage dem ned på den anden side nemlig. Ej, vi må hellere lade en sidde der. Det ligner rip, ren bip. Hvad? Du flytter til Aarhus, det er fint. Bare smooth stone. Ja, det kan da godt være. Det kan godt være, at vi bare skal have smooth stone. Jeg ved ikke rigtigt, om det passer med det her. Det
Så jeg synes altid, at sådan nogle beslutninger, det er altid helt vildt svært for mig. 1, 2, 3, her. Okay. Bum, bum, bum. Så skal vi have den der væk. Sådan. Så. Det lyder, som om Bella er på vej i seng. En, to, tre. En, to, tre. Nej. Der. Sådan. Lad os lige putte den der tilbage. Yes, så skal vi have en herovre. Lalalalalalala. And a happy new year. Good tidings I bring to you and your kin. Okay. Saki streamer også. Yes, der har jeg fået at vide. Træ i træ bliver for meget. Ja, det tror jeg nemlig også. Vi har snakket om, at Saki streamer. Jeg vidste ikke, han streamede. 1, 2, 3. Der. Jeg havde glemt at tjekke. Jeg tror nok, Saki, han har lavet sådan en stream schema eller sådan noget med, hvornår han skal streame. Jeg har bare glemt at tjekke det. Hvis jeg vidste, han havde streamet i dag, så ville jeg ikke gået i gang. Det er svært at kæmpe mod Saki. Hvad har han? 800 seere eller sådan noget? Ses. Skal se Robinson. Okay. Held og lykke. God tur og alt det der. Jeg vidste ikke, de stadigvæk lavede Robinson. Det lavede de også, dengang jeg blev født. 1, 2, 3. Det vil være en voldsom gammel serie. Jeg vidste ikke, der stadigvæk var folk, der så det, eller at det blev lavet stadigvæk. Så. Okay. Okay, så er der kildekonkurrence på badeværelset, kan jeg høre. Hov, velkommen til Alex. Sejt navn. Han har 667, okay. 1, 2, 3. Sådan. Dut. Vi ryger, vi fræser igennem det her træ her, synes jeg. Vi skal nok have lukket nogle af de her huller her ind til det her. Prøv at se. Ah! Kan I se, hvad der har været herinde? Elendige slimes. De skulle bare have smæk under halen, skulle de. Møg slimes. Hej så, velkommen til. Jamen, det er fint. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Der. Og der. Hov. Sådan. Det jeg godt kan lide ved dine streams, at du tjekker chatten. Det gør Saki ikke. Ej, jeg synes, han tjekker. Det er meget sjældent, han tjekker. Wow, så er du ældgammel, hvis du forstod det. Du ved, det mandlige ældre, han er ikke gammel. Han er 27 eller sådan noget. 1, 2, 3. Han er en smølf, så ung er han. Eller er der ikke noget med, at smølfer bliver voldsomt gammel? Det kan jeg faktisk ikke huske. Men DME, han er ikke ret gammel. Næh, se nu ham der far, man spiller Minecraft. Han er gammel. Det fatter man slet ikke, så gammel han er. Sådan. 1, 2. Jeg skal lige klø mig i øjet. Mit øje klør. Sådan. Slice, jeg har en slange på 2,5 meter. Okay, fedt. Nej, jeg har ikke mere at drikke. Skal vi have flere? Lad os lige se.
Sådan. Hvor var det, jeg satte faklerne? Jeg satte dem på den anden side. Lad os prøve at se. Vi kan lige sætte to der. Bare lige sådan for at... Sådan. Her, de her steder her, jeg har bare gravet tilfældige retninger nogle gange for at finde ting. Jeg skal lige have de her fakler taget ned. Alle sammen på den her side. Og der. Og der. Og der. Og der, det kan vi ikke. Så må vi låne. Oh, der var en der, den skal også ned. Sådan. næste gang jeg fylder over, bliver jeg dobbelt så gammel som Slice. Ja. Nej, jeg mangler ikke mods. Ellers tak skal du have. Ja, det er rigtigt. Jeg har Plenty. Plenty, hun er en god mod. Det er nemlig rigtigt. Elendige slimes hopper rundt i min farme. Sådan nogle bøller er de. Jeg kan lige lukke her. Jeg regner bestemt med at grave alt det her ud. Men bare lige for nu kan vi lukke. Bare lige så det bliver lidt pænere. Sådan. Kan jeg komme herind? Det kan jeg godt. Sådan. Det var den måde, jeg kom ud før. Nu kan jeg kun... Nå, nu det kan være, jeg har lukket, så jeg slet ikke kan komme ind længere. Ja, det kan jeg ikke. Jamen, så må jeg løbe ind hernede. Det er også okay. Her. Ej, jeg mangler ikke mods. Det er sjældent, der er problemer i chatten. De fleste, de kan godt finde ud af at opføre sig pænt. Eller hvis ikke de kan, så kan jeg også godt finde ud af at bande dem. Så. Men tak for tilbuddet. Der mangler en sten der. Så nu bliver jeg nødt til at ordne det her. Det her kan jeg ikke sidde. Det kan også være, at blive en, ja, det kan være, at jeg skal sætte en dør her i virkeligheden. Det tror jeg faktisk, jeg vil gøre. Jeg tror, vi lukker her. Og så sætter vi en dør i. Åh, oh, nu kommer Bella. 2 sekunder. Hej Bella. Hej far. Kommer du og siger godnat til hele verden? Nej, det er ikke det. Far, må jeg falde sådan en lille ting. Tak. Godnat alle sammen. Skal du se, hvad de siger? Jeg sidder og bygger ind på Snapchat-øen. Ligesom du var herinde tidligere, det kan jeg huske. Ja, jeg spiller meget herinde. Ja. Du spiller ikke så meget længere ind på Matrix. Ej, nu skifter vi snart... Skifter vi snart tema på Matrix, så kommer der gang i den igen. Man kan høre Bella i baggrunden, siger de. Det er nemlig rigtigt. Godnat, Bella. Så godt, siger de. Godnat alle sammen. Jeg tror, vi laver døren her. Det er vist bedre. Ja, det bliver fint. Yep. Godnat, Bella. Gør det. Godnat, Bella. Så godt. Tak, og... Og når I skal i seng, så sov godt. Nu skal du gå i seng. Ja. Så godt. Godnat, skat. Hej, hej. Hej, hej. Så. Slimes ingen adgang. Jeg er ikke sikker på, at de kan læse. Ellers er det en god idé. Hov. Ej, det her, det duer ikke. Det her kan vi ikke have siddende på os. Sådan. Jeg har slet ikke fået ordnet alt det her. En hov, det er ikke det, jeg vil. Sådan. Jeg vil lige ordne det her. Det her, det giver mig min off-center disorder her. Min OCD. Alle, der spiller Minecraft, har OCD, altså off-center disorder. Tror jeg. Jeg kan ikke have det her. Jeg kan ikke have det. Må jeg godt falde i søvn i din seng? Ja, det. Det kan hun godt. Hun kan godt lide at falde i søvn i min seng. Det er altid min seng. Jeg tror, det er fordi, den dufter af mig. Men Plenty, hvis det nu var dig, der spurgte om det der, så det må vi lige snakke om en anden dag. Jeg synes ikke, det er så passende, at vi sidder og snakker om det her i chatten.
kan også bare være, at du gentog, hvad Bella sagde, det ved jeg ikke. Hov. Hej, velkommen til, hvis der er nogen, der er dukket op. Plenty, det må du godt. Friendzoner alle, okay. Fakkelnoman, hvad? Hvad er en fakkelnoman? Jeg kender ikke det udtryk. Så. Så skal vi lige have... Vi skal have den anden hakke, den her. Til at høste med herovre. Ej, hvor har de hervet herinde. Prøv lige at se. Det er første gang, de har hervet så meget. De plejer at hoppe lidt på det en gang imellem, men det her det er det mest voldsomme, jeg nogensinde har set. Det kan være, fordi jeg har forhindret dem i at spawne ned i bunden af min verden, at de så spawner heroppe i nærheden måske. Det kan være, det er derfor. Parker, hvis man er fra, hvad? Der er en, der sætter fakler over alt, ligesom dig. Jamen, der skal være nok fakler. Hvis ikke der er, specielt på den her ø her, ikke? Fordi der er lyst alle steder, så det mindste mørke, så spawner monsterne helt vildt. Så jeg bliver nødt til at have voldsomt mange fakler. Nu bruger jeg også altid mange fakler, men jeg bruger endnu flere herinde. Det er sådan, jeg spiller. Sådan, det var godt. Hey, vi. Så keder jeg dig ikke mere. Okay, det er jeg glad for at høre. Væk med det der, og den der. Og dem der, jeg ved ikke. Der er ikke noget, man kan bruge de der kartofler til. Hvis jeg løber op med det her. Det er da blevet meget godt, det der, synes jeg. Uup. Er det mørkt igen? Det er altid mørkt. 85 mennesker. Jeg tror, hvis du skriver /w mellemrum og sender navnet på den, du vil skrive til, så burde du kunne sende en privat besked. Jeg tror det nok. Jeg har ikke rigtig gjort det selv. Men jeg mener, der var nogen, der forklarede mig, at det var sådan, man gjorde engang. Oh, velkommen til Sofie Nielsen 123. Tak for dit follow. Og nu har jeg 52 døre. Ups. Det var nok ikke nødvendigt at lave flere døre. Ej, jeg har ikke mere træ. Jeg bliver nødt til at hente mig mere træ. Det er duer. Hvad er det, der duer? Du kan også bare trykke på navnet. Ja, det er vist også noget, man kan. Velkommen til Louis HB. Tak for dit follow. Hov. Så er det godt, jeg har dem her. Har vi fået noget? Der er lige 11 mere, der. Har du fået det bedre? Ja, jeg tror, jeg har. Min forkølelse er lidt... det blev aldrig rigtig sådan noget. Sådan vildt. Tak fordi du spurgte. Nu fælder vi lige mine træer her, fordi jeg er ved at tør for træ. Det er sådan nogle af de ting, man bliver nødt til at gøre på en livestream. Godnat, Slice og Chat. Tak fordi du kiggede ind, Plenty. Alexander Vest, velkommen til. Tak for dit follow. Godnat, Plenty. Så godt. Sådan. Der. Uptime. Uptime er 1 time og 10 minutter. Jeg fungerer lidt ligesom en bot. Det kan være, at jeg er en bot. Der er ikke nogen, der ved, om jeg er en bot i virkeligheden. Det kan være, at jeg er en bot. Hvordan kan jeg finde ud af, om jeg er en bot? Er der nogen, der ved det? Det burde jeg finde ud af. Det virker relevant for mit liv.
Så. Jeg kan høre, katten den ræser rundt ude i stuen og vælter ting. Han er en voldsom ballade med ham der Atlas. Du hiver din arm af. Hvad skulle du hjælpe at hive min arm af? Spørg Bella. Tror ikke, jeg kunne narre Bella, hvis jeg er en robot. Ja, man skal huske skråstreg W. Hæld vand. Tror ikke, der findes vandtætte robotter? Hvad med de der robotter, der de der ubådsrobotter, der sejler ned på bunden af Marianagraven for at kigge, hvor mennesker ikke kan tåle at komme ned på grund af vandtrykket. Der er masser af vandtætte robotter. De kan lave en vandtæt mobiltelefon, så kan de også lave en vandtæt robot. Jeg kan ikke tro andet. Når vi har rykket min arm af, kan jeg se, om jeg er mekanisk indeni. Jamen, det er måske ret nok. Jeg kan lige voldsomt nok at rive en arm af, for at finde ud af, om jeg er en robot. Hvis jeg nu ikke er, så er det sådan ligesom et voldsomt handicap at have bagefter, synes jeg. Der må være en nemmere måde. Der må være en nemmere måde at finde ud af det på. Du er ikke en bot, men en bot. Åh, tak. Hensyn du til, at Bella er dum? Det er hun bestemt ikke. Det ved jeg helt sikkert, hun ikke er. Hov, hvad skete der der? Tværtimod. Hun har været heldig med hendes gener. Så. Hiv en finger af. Hvorfor skal jeg flå mine lemmer af? Det er voldsomme grove midler for at finde ud af, om jeg er en bot. Jeg sagde ikke en robot, jeg sagde en bot. Sådan en, der sidder og svarer på spørgsmål i en chat. Hed de ikke en bot? Hvis du plejer at hedde en bot. Gå i bad, hvis du er en robot, så kortslutter du igen. Der findes vandtætte robotter, og jeg har været i bad i dag, så det beviser nok ikke noget. Åh, hvad var det, jeg lige hørte? Det lyder, som om jeg hørte en zombie eller sådan noget. Så jeg skal have 40 saplings, før jeg har nok. Det er ikke helt nok, det her. Sådan. Nå, lad os bare plante igen. Så. Jeg har ikke nok. Der er en sapling der. Giv mig den. Er der flere? Hov, jeg havde en mere. Er der flere saplings oppe i luften? Der er en der. Okay, og der. Så mangler vi kun en. De hedder Nightbot. Okay. Botter har ingen følelser. Tjek om du har en form for chip et eller andet sted. Ja, det var måske en mulighed. Jeg ved ikke hvorhenne eller hvordan jeg skulle tjekke det. Jeg vil ikke spørge min kone. Det kan være, hun ved det. Hun ved alt. Hun må vide det. Sådan. Og så skal vi have træet deroppe. Hvor vi glemte at lægge dem der. Og æblerne derovre. Så skal vi lige fylde dem deroppe igen. Pause. Skal lige have nattøj på. Det er bare i orden. Du vil altid hjælpe, okay? Jeg ved ikke, om jeg har lyst til at få fremmede mennesker til at finde ud af, om jeg har chips nogle steder. Oh, velkommen til Bisse.dk. Ej, klokken den er 8:30. Okay. Se, skal logge. Tak fordi du kiggede ind. Mit efternavn er åbenbart også navn på en spambot. Så jeg skal altid have en admin til at godkende mig på de forskellige forum, jeg kommer på. Det var da træls. Han hedder garanteret Nightbot til efternavn. Tror jeg ikke, han hedder det? Det må være træls at hedde Nightbot til efternavn.
Nå, skal vi lytte over i nether og tjekke, om der er nogle wither skeletons? Og så kan det godt være, at vi snart skal til at stoppe streamen. Jeg vil lige løbe over og tjekke herover. Så jeg skal få Bella til at give mig en lussing. Det tror jeg ikke, jeg kan. Jeg tror ikke, jeg kan få Bella til at slå mig. Hej Vaporon, velkommen til. Nej, jeg er lige kommet, den store kartoffel. Jeg har været i gang i 1 time og 17 minutter. I skal huske at følge mig enten herinde eller inde på Twitch. Ej, ikke. Det her, det er Twitch. Hvis I følger mig på Twitter også, jeg skriver på Twitter, når jeg streamer. Og så kan man sætte op, sådan så man får en e-mail, når man får en Twitter. Sådan så man ikke behøver at have Twitter åben hele tiden. Så hvis ikke man får så mange tweets, hvis ikke man følger ret mange, så kan man benytte den på den måde. Ligesom en forlænget e-mail. Jamen, jeg har lige været til fodbold. Ja, det kan jeg godt se. Det er lidt uheldigt. Det er meget ked af. Jeg skal nok forsøge at streame på et andet tidspunkt, når du er til fodbold. Okay. Der er stadigvæk guld og XP. De her chunks her. Jeg har ikke været her hele dagen i dag. Så de har ikke været loaded, siden jeg var hernede, da jeg optog videoen. I går. Var det ikke i går, jeg uploadede en video? Det tror jeg nok. Det kan jeg ikke huske. Hej, ja. Dø. Jo, der er ingen wither skeletons. Heja. Heja. Jeg bruger aldrig et skjold. Det kan være, jeg burde gå rundt med et skjold i virkeligheden. Jeg synes bare, at de er så bøvlede. Jeg forstår godt beslutningen om, at man skal bruge skjold, men jeg synes... Jeg er ikke helt tilfreds med de her ændringer til den måde, vi slås på. Jeg synes, det er blevet... Det er rigtig godt i PvP. Det er sikkert super. Jeg har ikke prøvet PvP endnu. Men mod monster synes jeg ikke, det er så fedt. Har du spillet Tekken 3? Det kan jeg ikke huske. Du burde sende sms til os alle sammen, når du går i gang. Hold da op. Hæ? Se bare din YouTube, så går jeg ind og så. Sakke viste mig det. Hvad? Ja, det her, det er en privat server. Det er korrekt. Den er sponsoreret til mig af EverPvP. Så, jeg spiller på en server, men det er kun for mig. Og så nogle gange, så har jeg så haft nogen med ind og kigge herinde. Jens har blandt andet været med ind og kigge. Der er ingenting her. Ingenting spawner. Tabte en mentors på gulvet. Og magter ikke at hente den. Og det kender jeg godt, det der. Ligesom hvis man sidder og spiser peanuts, og så man taber ind på gulvet, og sådan, nej, den kan bare være hvor som helst. De hopper rundt. Det er rigtigt, den er hostet af... Oh, wow, hej. Hvor er du henne? Der er du. Hold op med det. Så skal vi skyde. Og så lige når han dør, så skal jeg skifte til mit svær. Se her, fordi så får jeg 3 gars tiers. Dan, dan, da. Hov, der står en derovre. Jeg skulle lige klø min næse, så fik jeg øje på ham. Åh, dø. Giv mig et hoved. Åh, ingenting. Nære er han. Hej. Kan man downloade map af Snapshot-øen? Ja, det er faktisk et, jeg selv har lavet. Men ja, du kan gå ind og downloade det. Ses, der er en, der skal smutte. Det kan du godt. Hvis du går ind på min YouTube-kanal, der er et link nedenunder hernede. Så har jeg en masse playlister over de forskellige videoserier, jeg har lavet. I den playliste, der hedder Snapshot-øen, der kan man gå ind og downloade Snapshot-øen kortet, som det er, før jeg begyndte at spille på det. Hallo du der. Kom lige herned. Hvordan kunne han skyde med ryggen til? Så er det. Det var totalt fusk, det der. Han skød med ryggen til. Jeg kan lige prøve at stille mig i sikkerhed her, måske, håber jeg. Brug din pude til at taske den hen til mig. Det lyder spændende. Prøv at vente, jeg finder lige det der. Okay, playlists.
Nej, en charged creeper giver ikke wither skulls. Den giver et charged creeper, altså et creeper hoved. Snapshot øen. Her. Gå ind på den her. Bum. Gå ind på det der link. Allerøverst, der er en, der hedder Snapshot øen World Download Link. Der kan du downloade den, og så kan du spille Snapshot øen. Hvorfor siger du godnat til Plenty? Hun gik lige i seng for længe siden. Gjorde hun ikke? Nå, det ved jeg ikke. Det tror jeg, hun gjorde. Der kan du gå ind og downloade Snapshot øen, som den så ud, før jeg begyndte at bygge på den. Så hvis du har lyst til at prøve at spille selv på Snapshot øen, så kan du gøre det. Og det er efter, jeg har klippet den til. Altså, hvor der er kun de her 6 chunks, som jeg spiller på. Så det er I velkommen til. Hov, nu fik jeg aktiveret den der spawner deroppe. Lad være med det. Der er ikke noget som helst hernede. Okay. Boon, det er stadigvæk det bedste våben mod de her. Specielt nu, hvor det hele det er ændret. Wow, wow, wow. Hold op med det der. Det kan være, vi kan få noget guld her. Ikke alle de her gyldne svær, de er ikke noget værd. Vi skal lige have ham der op væk. Okay, spis noget mad. Hvis den springer tæt på et wither skeleton. Nå, det ved jeg ikke. Du må... hold da op, de kommer deroppe fra, langvejs fra. Prøv dig frem, farmand. Lav en singleplayer-verden. Lav en singleplayer-verden. Der kan du selv spawn ind. Du kan skrive skråstrej summon. Og så er det monster, du vil have ind. Eller du kan bruge spawn-æg. Og så kan du også lave skråstrej summon lightning. Man kan skrive... summon... lightning bolts. Det kan du skrive. Og så kan du zap en creeper, så du får en charge creeper. Og så kan du prøve at springe den i luften ved siden af en ting, du vil finde ud af. Altså test det. Det er det, jeg mener. Test det. Lav en singleplayer-verden og test tingene. Det er altid en god idé. Du kan summon alle monsterne, enten med de der spawn-æg, eller ved ikke hjælp af summon-kommandoen. Så. Det her snapshot, jeg spiller lige nu, det er på 15W39B. Og I kan se, de her zombie pigmen, de løfter armene op i luften, når de har aggro på mig. Au. Au. Jeg tror, der er en zombie pig. Nej, det var en wither skeleton. Han withered mig. No. Okay, det kan godt gå galt, det her. Så. Velkommen til Kalle. Nej, han withered mig igen. Okay, jeg skal væk herfra. Det her, det begynder. Det går snart helt galt. Løb væk. Det kan være, jeg skulle ramme rundt med en potion i virkeligheden. En healing potion. Det var lige før jeg overreagerede. Okay, jeg tror jeg løber tilbage. Der sker ikke så meget her. Jeg kan heller ikke læse chatten, når jeg er hernede. Nå, lad os se. Hvor bor... Nå, det var ikke til mig. Altså, egoistisk, det er kun for mig. Hvad? Hvornår stopper du det? Jeg går nok ikke så lang tid, før jeg stopper. Jeg skal lige kigge. Snapshot. Det er en skam, man ikke kan deconstruct det der svært, det er rigtigt. Kan du fortælle, hvordan man downloader sådan noget? Nej, men der ligger en masse tutorials på det. Jeg ved faktisk, at Saki har lavet en tutorial på, hvordan man downloader og installerer et kort. Så det kan du prøve at gå ind og kigge på Sakis kanal. Jeg tror, han sidder og streamer nu, du kan prøve at gå over og spørge ham.
tage en spand mælk med? Ja, det holder ikke længe, altså. Den nulstiller det. Jo, men jeg tror godt, jeg kan nulstille weather-effekten med en spand mælk, men lige snart man bliver ramt igen, så skal han spille mælk mere, og det bliver noget bøvl. Men jo, nu har jeg jo, hvis du har set den seneste snapshot, så har jeg jo, jeg har faktisk muligheden for at få køer nu. Men jeg har ikke åbnet de der spawn-æg endnu. Fordi jeg vil lige vente til at finde ud af, hvilken slags farm jeg skal lægge. Jeg kender godt de der farme, hvor man stiller dem ind i sådan nogle små rum, og så har du bare en hel masse sammen i et rum. Og så kan du få dem til at hoppe op og ned med en vandspand, eller et eller andet. Men de er meget effektive, men jeg synes ikke, de er særlig pæne. Og nu har jeg jo, jeg vil godt sådan kunne kigge ud over en farm og se, åh, se alle de der dejlige dyr, jeg har. Sådan. Og det synes jeg ikke rigtigt, man kan med de der små farme. Det er fint med en kyllingefarm, fordi kyllinger, de er ikke så sjovt at se at løbe rundt. Men jeg kan godt lide at se alle for eksempel de forskellige farvede får løbe rundt og sådan noget. Der var lige 11 mere der, det var dejligt. Og så nogle flere puppies. Så. Jeg vil lægge dem der ind. Vi kan lige lave dem her om. Til blokke. Så. Bum, bum. 63. Fedt. Lad os putte det her væk. Hvor der var også en guldfætter der. Sådan. Nå. Som I kan se, så den giver rimelig meget, den der jernfarm der. Den giver nok, jeg ved ikke. Den giver en del. Og jeg bruger også, som I kan se nede i bunden af verden hernede, så bruger jeg rigtig meget tid på at løbe rundt herinde og mine. Og i al den tid, jeg er på et eller andet sted på Snapshot-øen, så kører jernfarmen derop, Angolem-farmen, fordi det er sådan et lille område. Snapshot-øen er altid loaded, ligegyldigt hvor jeg er henne på den, medmindre jeg er i Nether. Så den er altid aktiv. Så jeg satte beacon op herover, her, og så regner jeg med, at jeg skal have lidt mere. Her skal jeg også have et beacon. Fordi så går det op på hver sin side af den sti, jeg har, der går over til min farm. Så. Men nu er klokken 20:09. Jeg tror, jeg vil til at stoppe. Jeg streamede 1,5 time. Det var egentlig længere, end jeg troede, jeg ville gøre. Jeg regnede med, at jeg kun ville streame en times tid. Men jeg vil stoppe herinde for nu. Og så må I have en rigtig god aften. tak fordi I kiggede med. Jeg håber, I kan lide streamen, og I fortsat kan lide serien her. Jeg hygger mig rigtig meget med at spille herinde, som I kan se. Så tusind tak, fordi I kiggede med. Velkommen til Willy One William. Pas på jer selv. Vi ses alle sammen næste gang. Hej hej. Hej ja. Hej ja.